Jeg ser, at vi et af vores skrabeblade monteret med efterhjul, som er højdejusterbare, som gør det lettere at styre højden på skrabebladet, altså for eksempel skraber på en vej. De fås til modellen med 150 cm arbejdsbredde, 180 og 210. Hvis man har et skrablad i forvejen, er det muligt at tilvælge de her hjul og eftermontere. Det her skrablad er model 150, men princippet er det samme for 180 og 210.